objective is to eliminate all bounty targets. Den er på 2 kills, mand. Og 2. What the Ja. fuck? Resurgence has closed. No more second Jeg får chances. den, Moving. Vi skal ned i cirklen her, øver. Ja, jeg kommer. Down to 10. You can win this. Kom. Så tager I vandvejen. Hvad? Vi tager vandvejen, kan jeg se. Ja, jeg ved ikke, hvad han gør. Cirklen lukker først om 17 sekunder. Vi kan stå her. All targets are KIA. Solid work. Vi kan godt stå og klikke på dem, eller herfra. Hvordan er det, founder? Gas is moving. Mangler T på T. Jeg ved ikke, om du satte til T. Targets in the area. Move to the safe zone. Movement. Target right here. Jeg løber med ham der rundt. De tror, Ja. vi er her. Så løber vi hvor er om, det? om bagved dem. Vi skal ind i cirklen, øvel. Der er en oppe på taget. Skyd ham. Jeg så bare, han Hostile landede der. UAV in the area. Wow, han er oppe på taget. Jeg kunne ikke se ham. What's your patrol rifle here? Der er en, der ligger lige der til venstre for dig. Bag muren også. Lige der bag den mur der. Lille mur der. Der er han beskyttet på nu. Ikke så fik ham. Skal jeg skjold på. Og I har faktisk en god cirkel, hvis I holder jer. Bare så skjold på. Der er en skjold mere. Yes. Han har smidt armor til jer. You're in the top 5. Bare bruge AK, ja. Han er oppe på taget. Han mounter ham der. Det er jeg 2 mod 3. Han har vist ikke flere skjold tilbage. Den der tanker, ja. Any movement? Pis. Ej, jeg er dårlig, mand. Nej, jeg tror bare ham der, han kom bagfra. Jeg kunne godt høre ham faktisk. Men det er faktisk 1 mod 1 mod 1 nu, så vi må håbe Dickshaw han lige får den. Er det en ved en? Ja. Så er det 1 mod 1 nu for ham. Nej, så vandt vi. Danmarks første win, man! Fedt. Nice. Sygt. Du Hvad fik er 2 det, kills, han og jeg fik 1 kill, og ham der, han fik 7. Okay, sygt. Jeg fatter ikke, hvad jeg lavede. Jamen, det gik da meget godt. Scavenger. Team objectives.